Så fik Rasmus Paludan en dom. Selvom jeg selvfølgelig glæder mig over, at han oplever, at der er konsekvens af den forhånelse og det svineri, han har udsat rigtig mange mennesker for i rigtig lang tid, så er jeg faktisk også lidt trist over, at det skulle komme helt herud. Jeg synes, der har været mulighed for at stoppe ham rent lovmæssigt på et langt tidligere tidspunkt. Men desværre så var der en hel del politikere, der kunne få gavn af, at han gjorde og sagde de ting, som han gjorde. Man sagde, at ytringsfriheden, den var så vigtig, den kunne man profilere sig på, at man kæmpede for ytringsfriheden. Men man valgte at se bort fra en del af de paragrafer i vores grundlov og andre love, som faktisk er lavet for at beskytte os mod at blive forhånet og nedgjort og trådt på af nogle mennesker. Normalt så er jeg ikke en stor tilhænger af borgerforslag. Men i den sammenhæng her, der vil jeg gerne opfordre til, at I prøver at kigge på et borgerforslag, der er stillet, om en revurdering af straffelovens paragraf 266b, den såkaldte racismeparagraf. Der er en stillergruppe, som ovenikøbet foreslår at sætte straframmen ned inden for den paragraf. Det er usædvanligt i dansk politik, i dansk lovgivning, fordi det sådan set kun er strammerne, der ser ud som om, at de er handlekraftige. Men her drejer det sig om, at man går ind og ser på, at der er lovmæssig mulighed for i vores grundlov og i politiloven. Rent faktisk at sige, du må gerne brænde koraner af, du må gerne skide på gulvet, du må gerne gøre lige hvad du vil som en happening, men du behøver ikke tvære det rundt i ansigtet på borgere i offentligheden. Jeg er på ingen måde tilhænger af, at man begrænser ytringsfrihed. Men jeg er heller ikke tilhænger af, at man ubegrænset skal have lov til at svine andre mennesker til i det offentlige rum. Hvis jeg eksempelvis går på kaffepladsen på Blågårdsplads og sidder og nyder noget godt mad i gode venners selskab, så har jeg ikke lyst til at skal sidde og kigge på, at de mennesker, jeg er sammen med, de bliver svinet til, verbalt og i handlinger. Men hvis man sætter et telt op, eller en afskærmning, som der er rundt omkring en koncert eller lignende, så skal de være hjertelig velkommen. Så kan de ordentligt købe et entré, eller de kan bare gøre, hvad de vil. Men på den måde, så giver man folk mulighed for aktivt at tilvælge eller fravælge, om man vil udsættes for den form for oplysning eller kampagne, eller hvad pokker man nu skal kalde det for. Og det synes jeg er en ting, vi glemmer i vores dagligdag. Det er, at den grundlov, som vi meget tit henviser til, rent faktisk er skrevet, for at skulle beskytte os alle sammen i et samfund imod overgreb fra andre. Det er både verbalt og fysisk og økonomisk. Men når det kan bruges populistisk og politisk til at skaffe tilhængere eller til at skabe en stemning af, at det er os og dem, så ser man ikke på, hvad er ånden i den grundlov, som vi alle sammen egentlig lever efter. Og det synes jeg, der er skamligt. Så Rasmus, han får lov til at opleve samfundet fra den side der, og komme ind og sidde også. Og han får nogle straffeattest med en plet på. Det er en konsekvens, og det er velfortjent. Men vi burde egentlig have beskyttet ham mod ham selv. Ved at sige, det her, det kan vi ikke lade køre på den måde, som det har gjort i lang tid. Vi kunne have undgået, at politiet har været nødt til at trække knibler og pistoler imod den danske befolkning. Vi kunne have undgået, at folk er blevet straffet. Vi kunne have undgået gadekampe. Vi kunne have undgået rigtig mange udgifter. Hvis vi har været en lille smule mere seriøs i vores vurdering af, om vi faktisk også har ret til at leve et liv uden at blive påtvunget forhåndelse og fornedrelse. Og ikke kun, at vi lever et liv, hvor vi skal have lov til at sige de mest modbydelige ting overfor. Det var ordene for i dag. Nyd sommervarmen fortsat. Hej.